Den her udfordring går ud til Brisse. For ved du hvad? Du kan ikke stave Brisse uden isse. That's what I thought. Og hvis du tager ordet isse, og så tilsætter fætter BR, hvad bliver det så til? Brisse igen. Så hvad vil det sige? Brisse, han er et stykke legetøj. Isse er den ægte vare. Football challenge, den her, den går ud til Brisse. Den her lille kop, den kommer til at blive skudt ned med den her Paw Patrol bold. One try. You only get one shot, do not miss your chance to blowjob. Eminem, by the way. Okay, let's do this. Let's do this. Brisse, du har 48 timer til at svare. 48 timer. Ellers så får du noget kæp, mand. Første forsøg. Anton. Anton. Jeg er lige ved at være sej her.